Goddag. Jeg står her foran Krøyers Plads i dag, hvor jeg skal fremlægge en videreførsel af det Simon og Sara de præsenterede den 2. april. Jeg vil ikke gå så meget ind i det historiske rids, fordi det har de ligesom meget fokuseret på som indledning. Jeg vil mere se på, hvad vi har i dag, og det er jo sådan set en tom grund, fyldt med sand, og der sker egentlig ikke så meget lige nu. Men der er mange planer for fremtiden. Det er, at NCC er rykket ind, og de har lavet et design for, hvordan Krøyers Plads skal se ud i fremtiden. Det, der kommer til at ske i store træk, det er, at der kommer 2 store glasbygninger her, og en glasbygning herover, noget grønt areal og nogle pladser og lidt forskelligt. Hele processen på Krøyers Plads har været meget problematisk, fordi der var hele det her kompleks med det tidligere byggeri, hvor en hollandsk arkitekt har lavet et arkitektforslag med 5 meget høje huse, som skulle bruges til bebyggelse, men det blev ligesom det blev cuttet på grund af KMFH, som var københavnere mod fejlbaserede højhuse. Og derfor har man ligesom lavet et nyt redesign, som tager højde for højde, hvis man skal sige sådan. Det, der konkret sådan kommer til at ske, det er, at vi skal have 2 erhvervsbygninger med nogle caféer her, nogle caféer herover. Så skal vi have noget boligbyggeri herover, og det skulle alt sammen blive meget fint. Det, de har lagt meget vægt på i forhold til det sidste projekt, er, at det her det skal være meget borgerinddragende. Vi skal have borgerne med fra start af. Det vil sige, at der er blevet lavet nogle arkitekttegninger, som borgerne ligesom har været med til at vurdere, om de synes var okay i forhold til højde, i forhold til stilen, om det passer ind med Christianshavnerlivet. Der er sket faktisk også det, at Utzons søn, var det vist nok, og Bjarke Engels og hans crew, de kommer også med nogle forslag, men de blev afvist, fordi borgerne ikke synes de var interessante nok. Derfor var det så, at der kom et sidste forslag, som de så synes at var okay, fordi det havde ligesom den her lidt Christianshavner-stil, stadig glasbyggeri og forskellige ting. Men det var lidt mere i henhold til, hvad borgerne synes var det fede. Hvis vi snakker lidt om borgerinddragelsen, så har det været den taktik, de ligesom har ført, har været meget det her med, at de stadigvæk er inde på grundejer, NCC og Freja, har ligesom planlagt sammen med Plan, Københavns lokalplan, har arbejdet meget på at ligesom sikre sig på en måde PR, at borgerne føler, at de får en masse indflydelse, selvom i virkeligheden i forhold til f.eks. Supertanker-projektet, hvor man sagde, at borgerne ligesom skulle være helt blottet for nogle ovenfra kommende arkitektløsninger, hvor de ligesom selv skulle prøve at generere eller en plads, eller hvad det nu kunne blive. Der kunne det ligesom have været noget helt forskelligt. Det kunne have været en legeplads, eller det kunne have været et rekreativt område, et eller andet spændende. Så er det ligesom blevet, at det her, at de stadig har fået indført, at vi skal have noget erhvervsbyggeri, vi skal have noget bolig, og vi skal have lidt grøn vækst, også i henhold til Københavns Kommunes overordnede fremtidsvision. Så den måde, de ligesom har fået gjort det her ved, det er ligesom at få en følgegruppe fra nogle af de mest højt råbende Christianshavnere, kan man vist godt sige, som har ligesom sørget for at få inddraget de borgere, der som ellers normalt vil komme med protester til at sådan godkende hele processen. De har haft 3 workshop indtil videre, som er gået sådan, at de har kommet med en masse forslag, en masse undersøgelser, og dem er der så kommet respons på, og så har de så prøvet at justere efter dem. Så på den måde så har de lyttet til borgerne langt hen ad vejen og haft meget direkte indflydelse fra borgerne, men overordnet set kan man sige, at det er rent faktisk dem, der har styret udviklingen. De har inviteret ind til, at borgerne kunne komme ind og få deres stemme hørt, men det har ligesom været dem, der har styret dagsordenen fra start af. De har haft meget klar vision om, hvad der egentlig skulle ske på den her plads.
i virkeligheden ikke, der har været sådan tvivl om, at, i hvert fald inden for kommunen og NTC's side, at det her det skulle blive til erhverv, og det skulle blive til noget bolig, og det skulle blive det her grønne vækst og et flot symbol ud til vandet. Og det er derfor, de ligesom har holdt fast i den her sådan glasarkitektoniske moderne stil. Så derfor kan man sige, at den borgerinddragelse, der har været, det har mest været omkring sådan de her små udformelser, sådan farverne, hvor meget grønt der skulle være, hvor skulle det placeres, parkeringspladser. Det ville ligesom meget være her, at borgerne kunne få deres indflydelse. Som vi kan se på de billeder, der er blevet vist her, så der hvor jeg står lige nu her, der vil jo så være en kæmpe arkitektonisk glasbygning, som kunne være rigtig flot, men som igen er ligesom det her symbol på det grønne vækst og det nye, moderne arkitektur. Der vil så være en kile her igennem, hvor vi kunne have noget grøn plads, hvor folk, som vil være en offentlig plads, hvor folk kan komme ud i vandet. Man kan se på billederne, at det hele er meget eksotisk og smukt. Vi har solen, vi har folk, der løber rundt og har det rigtig hyggeligt. Og så herover, sådan udover, der vil der ligesom være endnu en bygning, som også vil fylde rigtig meget i det her billede. Man kan sige, at skriver han snakker også om, at det måske vil tage meget fokus væk fra de andre bygninger. De vil ligesom have stor volume. Så det er svært at forestille sig lige nu her, hvordan der nærmest skulle være plads til det. Men det bliver jo stort kontor her, kile igennem, grøn plads her. Så bliver der noget boligbyggeri herover, og så har vi sådan en lille promenade hernede, hvor folk så eventuelt kunne bade eller lave forskellige andre aktiviteter. Jeg tror ind i tørværet. Man kan meget sige, at det de virkelig har lært meget fra i den her proces, det er, at det er vigtigt at give borgerne den her følelse af, at de er med hele vejen. Og det har de jo så lykkedes ret meget med. De har selvfølgelig ikke fået det godkendt i lokalplan lovgivningen endnu, men det kommer til maj-august, hvor den endelige plan vil blive afgjort, om det skal blive, eller om det skal skrottes. Man kan sige, de har gjort det ret strategisk klogt den her gang, i stedet for at prøve at overtrumfe med et eller andet smukt, som kun går efter deres hjerte, så har de ligesom fundet på et lille kompromis, hvor de har taget det bedste, de kunne få, det vil sige de her flotte arkitektoniske bygninger med erhverv og bolig, og fået den borgerinddragelse, som var rigelig til, at borgerne i lokalområdet bliver tilfredsstillet. Og man så kan sige, at det har været en demokratisk proces, sådan overordnet set, det er så en svær diskussion, fordi der er også den effekt, der hedder NIMBY-effekten, hvor man har meget inddraget de lokale borgere, og de har også den her not in my backyard. De vil ikke have de her høje bygninger, de vil have noget lavere, og de snakker stadig om, at de gerne vil have det lavere og lavere. Og der tror jeg virkelig også, at det er vigtigt for dem at prøve at skære igennem et sted. De må også se, hvad er det vi får ud af den her borgerinddragelse, og hvordan skal vi takle det i fremtiden. Tak for nu.